Pour me a drink, bartender. Howdy, partner. Kan man få noget at drikke i den her bule? Hvad makker? Hvilken ret er du? Hvad fuck er det for et spørgsmål? Svar nu bare, du. Hvorfor spørger du ikke den fremmede? Svar nu på et spørgsmål, stranger. Ja, var du døv eller hvad? Hvis du har svaret, så må du vente i duel. Ham der, han er ikke rigtig klog, mand. Så ses vi vel udenfor. Ham der, han har sgu penge til mit næste køb i Umbi. Nu skriver jeg på den her sten, hvilken ret jeg er. Den er sgu da tom. Jeg tømte den, inden vi gik. Du er sgu da ikke rigtig klog, mand. Der findes 2 slags mennesker. Dem med fyldte øl, og dem, der hænger. Det kan du sgu da ikke mene. Blondie! Blondie! Ved I, hvem vi er? Vi er de nye tutor. Vel, ikke nu. Er det en burgermenu fra Mac'en? Må jeg skylle ned med noget af den dejlige drik? Hvad er det for noget? Det er bare Sprite. Skal vi lege SP eller K? Du skal bare lige vide, at S står for skyder dig, P står for procent, og K står for konsekvens. Jeg tror, han er en coke kind of guy. S?
I don't remember asking you a goddamn thing! Jeg tror, det er, at jeg bliver tutor. Hvad? Du hørte mig. Hvad? I'm sorry, did I break your concentration? Hvad? Sig hvad en gang til! En gang til! I dare you! I double dare you, motherfucker! Helt sikkert. Det her er et vers fra Bibelen, Ezekiel 25:17. The path of the tutor is beset on all sides by the iniquities of stress og den onde vilje fra eksamenssystemet. Velsignet er han, der finder sin vej igennem weekender uden søvn og introer fyldt med russer. For han er i sandhed sin russers vogter og de forvildede russers frelser. Og jeg vil slå ned med stor hævntørst og vrede på dem, der forsøger at diskutere det indiskutable. Hvad så, bro? Ja, hvad så, bro? Hvad så var du i går? Ja, jeg var på coke til klokken 6 i morges, mand. Seriøst, det minder mig om dengang jeg var i Thailand. Dude, prøv du at lave sådan en Family Guy cutaway? Ja. Du ved godt, altså det kan man ikke i virkeligheden. Er du fucking idiot, eller hvad? Oh, motherfucker! Vi lærer, hvad der er i vejen med barnet. No. Han døde bare. Men han er sikkert barn. Vi har taget et ultralydsapparat med, så vi kan undersøge et barns lunger. Altså, han kalder mig daddy, men jeg er ikke hans far, og han er vildt på alder med jer. Hvad fuck er der i vejen med ham? Jeg har ingen fucking idé. Hvad fucking foregår? Hvordan helvede får man det til at stoppe? Rigtig Pauli, der skulle da give mig den her seddel om koden. Det til at gå udspillet apparat. Hvad fuck er det? Fuck det, vi gør der. Hvad fuck laver du? Han puster blod op. Hvad skal det til for? Er du læge? Nej. Så hold kæft. Goddag. Vil du have et stykke chokolade? My mama always said, life is like a box of chocolate. You never know what you're gonna get. Bro, det står på bagsiden af æsken. Jeg er ordblind. Min mor spurgte mig altid, hvorfor jeg vil være en god tutor. Og jeg tror, at jeg vil være en god tutor, fordi at dengang jeg var rus, så synes jeg, det var mega rart at have en tutor. Jeg fik i hvert fald meget gavn ud af tutoren. Og jeg kunne godt tænke mig at gøre det samme for nogle nye russer. Så at de også får en god studiestart på medicinstudiet.
det er godt nok nogle pæne sko, du har. Jeg vil vædde med, at du vil gå tusindvis af mil i de der sko. Faktisk, så giver de mig ret ondt i fødderne. Nå. Men lad os sige, at jeg stod på floor, og lige pludselig slukkede alt lyset. Min ruspige, hun var lidt utilfreds med, at stemningen den blev rigtig rowdy og liderlig. Så tror jeg, at jeg vil vise noget karakter med at være en god tutor for hende. Snak med hende og være der for hende på en positiv måde. Jeg tror det ikke, det vil være en god idé. Helt sikkert. Hvor mødes vi nu, når kassen er tom? Jeg tager med toget til Aarhus, Aarhus. De bajere her drikker ikke sig selv. Hvis du vil hakke dem med mig, Aarhus, Aarhus. Hvis vi bliver væk fra hinanden i Smilets by, så kan vi mødes der for enden af regnbuen. Nu står vi så her. Du er tørstig som jeg, men heldigvis er der bajere nok her i Aarhus. Hvis vi kan mødes her, kan vi mødes hvor end det skulle være for enden af regnbuen, regnbuen. Hvis fredagsbaren løber tør for kolde øl, mødes vi der, hvor du nok her i Smilets by, for enden af den regnbuens skærm. Hvis vi kan mødes her, kan vi mødes hvor end det skulle være for enden af regnbuen.